jeg har boet her i næsten 2 år. Og så har jeg gået her i Piklum i næsten cirka halvanden år. Ja, og jeg har boet her i sådan 11 år og har gået i Piklum i 1 år. Altså, det er rigtig hyggeligt, og hvis man sidder og keder sig derhjemme eller ikke har noget at lave, så kan man bare smutte ned i pigeklubben og hygge sig hernede. Ja. Meget sjovt. Og også møde nogle andre piger, som bor her, fordi det kan jo også godt være, at der ikke er nogen, som kommer ud. Altså nogen, som, ja, som kun er hjemme eller sådan, ikke er tit og ude, så kan det godt være, at man lige møder dem. Sjovt. Ja, turene. Gå på ture. Altså. Meget sjovt. Vi har været i svømmehallen og biografen og sådan noget. Det er rigtig sjovt. Men det er også det samme som, når man går i svømmehallen, så må vi jo ikke vise vores krop. Så der er meget, altså i de muslimske lande er der mange regler. Ja, altså for eksempel, vi er forskellige med hudfarven. Og sådan nogle ting, men vi ikke må spise og sådan noget. Og ja, men alligevel så... Alligevel, altså der er nogle andre, som her, for eksempel i Danmark, altså, og så kommer vi her i Danmark og sådan noget, så skal vi også have respekt for dem og sådan noget, og ja, overholde reglerne i Danmark og sådan noget.